Det er en kamp at skaffe føde. En kamp om overlevelse, mig mod den vilde natur, kulden og sulten. Der findes farlige rovdyr herude. Enorme, tonstunge monstre, som man kan kloges de ikke at komme i vejen for, når de buldrer forbi. Man kan forsøge at nedlægge dem, men det er svært. Ved hjælp af ild og stenkast kan man være heldig at få dem jaget ned i en dyb grøft, men selv der kan de være farlige. Deres skal er desuden meget svært at bryde, så det kræver mange kræfter og anstrengelser at trænge igennem og ind til det spiselige kød. Det er nemmere at indsamle flaskepant, selvom det også kræver stor tålmodighed, viden og udholdenhed. Nogle gange er jeg heldig at finde en særlig værdifuld flaske, en halvliters eller med lidt held en 2 liters, men de er svære at finde. Jeg har særlige gunstige jagtområder, steder hvis beliggenhed jeg nødig vil røbe, for der er ofte gevinst. Ved hjælp af primitive redskaber og en dødsvagt for at få beskidte hænder, kan jeg indsamle livsvigtig flaskepant, steder hvor mere forfinede menneskearter næppe vil lede. Det siges, at vi moderne mennesker indeholder 2-4% neandertaler-DNA. Omregnet til tid svarer det til en hel eller halv arbejdsdag om ugen. Vejen er mit hjem, mit jagtområde, mit territorium og krigsarena. I hvert fald 4-7 timer om ugen, oftest om søndagen. Det er min måde at hylde mine forfædre, min arv fra en for længst uddød og fremmedartet menneskeart. Der er langt vej mellem byttet, men de mange kilometers vandring mellem et brugbart fund gør ingen forskel. Det er blot en del af rejsen, en naturlig del af livet som jæger og samler. Byttet gemmer sig i det høje græs, så jeg er altid på vagt, klar til at angribe, dræbe eller blive dræbt. Men jeg er ikke en hensynsløs morder. Jeg respekterer mit bytte, værdsætter dens værdi. Andre arter er skånselsløse flinsere. Det virker som om de dræber for sjov og efterlader det ubrugelige kadaver, som ingen kan bruge. Med tiden vil jorden opsluge de forvredne rester. Jeg blev engang jagtet af sådan monster. Skarpe metalliske kløer, metodisk ondskab, larmende og alterpukkende. Jeg måtte flygte væk fra vejen, min verden, frihedens og grænseløshedens ødemark, og ud langt ind i kulturlandskabets frodige ørken af steril monotoni. Jeg var rasende og forsmået, men i live, og en smule skamfuld, underkuet og rystet vendte jeg tilbage til mine veje. Jeg registrerer, at ødemarken er smuk, men det er ikke nogen pointe eller en grund til at være der. Ødemarken er en tilstand. Min tilstand, og et sted, hvor alting flyder sammen og opløses for at fremstå som ren væren. Vejnettet er monotont. En evig gentagelse af bakker, marker, skove og mudder. Men der er variationer. Pludselig bryder nå landskabet og byder på nye muligheder, ny flæskepant. Vejret som skiftelighed får også vejen til at ændre sig, ligesom sulten og træthedens mængder eller fravær forandrer oplevelsen af vejen. Jeg går i et med landskabet, bliver en del af det, og med blikket rettet mod mulige fund i grøftekanten, trænger vejnettet sig ind i min bevidsthed, og alt andet bliver ligegyldigt, ophører med at eksistere.